I komme med? Er det ikke til mig? Nej, og du har fået så en, Rasmus. Prøv at åbne det. Og nu har jeg 2 Hello Kitty'er og en blød. Har du magt, mor? Den er blød. Ja. Nå. Og det er den, man kan danse til. Og Monster High. Og Maskerling. Hvad er det, Rasmus? Det tror du. Det er et fly. Kan den skyde? Og det ved jeg ikke. Det kan den. Og vi kan Den kan affyre noget. Må se, hvis man trykker her. Hvor vildt. Og jeg har også den her. Kan I lige vinke og sige tak på engelsk? Hvordan siger man tak? Thank you. Thank you.